Hey Martin! Morgen. Morgen! Hvad er Martin? Er vi i Sjælland? Og vi er kommet helt fra Sjælland af? Ja, okay. Nej. Du var da noget, jeg blinkede på der. Du vil herover. Og jeg forstår det godt, det blæser. Ja. Det er godt. Jeg er forbi Vildsted, der er Erik Warming. Det blæser en del i dag. Hernede, træer hele vejen rundt. Det er sådan en lille hyggesø, det her. Ja. Ikke? Og jeg vil hellere stå her og ikke fange noget. Ja, eller for og ikke fange noget. Det er sådan lidt en sløv dag. Og jeg så en fange en i Vildsted. Vi har set en fange en over i Åkanderen derovre. Det er ikke umuligt. Åh, ramte jeg træet af, når I gør. Fuck, så langt den kan. Ja. Nå, jeg blink. 5 gram. Det er jo så pisse stærk. Ja, prøv at se buff. Mega buff. Mega buff, du. Hvor er det henne? Det er heller ikke rigtigt. Jeg ved det ikke. Ja, du vil være lidt langskægge. Ja. Altså, jeg er jo helt vild. Du kan godt på at kaste ind i det hul der. Det er rigtigt, det kan jeg godt. Men det er bare noget lort, hvis man skal have fisken ud. Må man ikke kan det alligevel. Jeg var ved at filme mig selv ind, at det skulle nok gå. Bare for den plane den år. Ja, det skulle nok gå. Jeg har også været lidt desperat, at jeg tænkte på, må jeg skal fiske lige og lige på at fiske bund, eller sådan noget. Ja. Og der er lige godt ikke kommet til. Nej, men det er det der med, at sige, at... Jeg kan sgu da ikke ligge på bund der. Det gør, hvad jeg kun havde været lige. Jeg holder på, stop på den anden side lidt op. Ja, ja. Nu har jeg set, de her fem søgende, de fang 3 fisk, hvor jeg er. Den kom nu så. What the fuck? Jeg turde ikke at lade den trække derind. Det var hurtigt. Jeg lavede et Jesper-hug. Et Jesper-hug? Det var fandme inden ved at fælde og gå faktisk i det der. Nå, så det var bare passivt derinde i Jævekanten. Nej, det var jo sådan lidt halvaktivt, ikke? Ja, jeg skal nok have en split her på. Det var 10 cm over bunden, eller hvad? Lad os lige prøve at se. Ja, det er også. Jeg ved jo, du arbejder ret godt under stress. Ja. Hvis der var noget, der er nappet der, så... Og tænk på de der fisk, der ikke over den line, du har fat i der. Og det var en fisk, for den faktisk var en af dem. Det var sgu da derfor, jeg gav det der modhug. Jeg tror, der har fat i den anden line der, eller sådan noget. Det var for noget. Min undskyldning, det var græskarpe hver gang, jeg sendte fisk. Græskarpe. Det kan ikke være andet græskarpe. Op, se derude. Græskarpe. Nej, du tager simpelthen chancen. Og jeg håber, du får en fisk på, for jeg vil gerne se, hvordan du får den igennem det der. No problem. Jeg kan se. Oj! Jamen, jeg har sgu da styr på det. Jeg kan se en lige linje. Og har du ikke lang net med? Jo. Ingen problem. Jeg holder dig lidt ude, og så kan du jo have net, sådan at vi har. Teamwork. Nej, det er der ikke. Jo! Det var der da. Shit, man. Nej, slap den. Ja, den slap. Ja, det tror jeg, du skal være glad for, måske. Ja, det er jeg heller ikke. Prøv igen. Ja, jeg prøver igen. Altså, jeg har ikke mistet noget nu, jo.
Altså, du kan miste et forfang og et flod, ikke? Jo. Hvad havde du på? Farvevæg. Det er brun, hvad han. Bare brun. Det kan jeg også noget. Jeg har overvejet at købe noget blå, men jeg ved ikke, hvor godt det er. Hey, er det din fløjte der? Ja, hvis fløjte skal det ellers være. Det vidste jeg ikke. Jeg tænkte bare, det var sgu da sjovt, det fløjte løb sådan henover. Ej, det var ærgerligt. Nej, den er der da. Er du sikker? Ja. Nej, det var en skam. Er der fisk på? Ja da. Ej, men det er klasse. Det var min fisk, du nakker, mand. Det er typisk. Oh, fanden også, Jesper. Nej! Nej, mand. Det går helt galt, det her. Nu har jeg også fisk på. Det er mig, der har nettet. Jeg kan holde den. Jeg har en bedre vinkel end dig. Ja, som om. Du har ikke noget net, din idiot. Okay. Men nu kæmper den godt, det gør den. Du skal sgu da ikke fejle den, din. Jo, men det går i et siv, ellers du har ikke slet ikke styr på den. Jo. Kom nu, jeg har da fint styr på den. Læg lidt mere pres på den, mand. I kan nok høre, at vi er professionelle. Ja, vi er. Jesper, hvor er det. Hvor er det nu på vej ind, da nu det hjælper jeg lige lidt igen. Hvorfor fanden har vi valgt at fiske herinde? Ja, hvad er der nede? Tager jeg den her, og det. Ej, du mistede den. Ej, det var ærgerligt. Nogle gange så belønnes det at være sådan lidt fræk og... Nu må man sige det der, det var da ikke... Jeg har et fløje her. Og et 4 grams fløje. Skal have lidt glas på af en svivel. Så kører den igen. Og lige tjek knuderne godt her, fordi... Det ser ud som, vi skal holde dem hårdt inde. Den fisk inde midt i den lille lagune, der er inde i åkanderen. Det ser faktisk lidt hyggeligt ud, det gør det. Har du mit forfang med, så? Nej. Nå. Fordi jeg kunne ikke vikle det ud. Jeg blev nødt til at klippe mit også. Okay. Ja. Nu skal jeg hele vejen derned for at hente det frem. Jeg har herovre, hvis du vil have nogle færdige forfang. Jeg har prøvet den her. Tequila her, der er et par honeyworms med, de er også ganske effektive. Og det jeg godt kan lide ved den her, egentlig ikke duften, den lugter rigtig mærkelig. Men konsistensen, den er så lækker at forme den her. Den er også en grøn og lys en, den er også fantastisk at forme og arbejde med. Lige en smule mere våd end nogle af de andre, og det gør det bare så meget nemmere at forme. Det var ikke mig. Seriøst, det var fedt. Okay, den er oppe på den anden side af kanderne. Hvor har du fisk, eller er det en åkant? Og den tog bare helt oppe på den anden side af kanderne. Det bliver jeg lidt der ind af. Det er en stor gedde. Gud dig. Jeg vidste, at jeg havde den morgen. Har du fisk på, Jesper? Ja, jeg havde fisk på. Og jeg har den igen. Tålmodighed, det betaler sig. Nu skal jeg se, om jeg kan styre den her. Ikke derinde nu, så bagefter. Ej, det kan godt være, at jeg skulle have den net også. Om 10 sekunder, så ligger du ude i vandet, Jesper. Vi holder den hårdt, og vi holder den godt. Nej.
faktisk en fin en. Og julen er der faldet af her, fordi jeg kom til at ramme den der lås der. Du mener, jeg har så lange arme? Ja, ja, ja. Så hvis du holder det ud, så skal jeg nok få den hen over. Det er rimelig. Så kan vi komme med krammen. Yes, sir. Jeg er lige til min første igen. Hahaha! Ja, julen var fandt af, mand! Tak skal du have. Okay, okay. Jeg har 0,18 hovedlinen på. Og 0,16 forfang. Så det er lidt... Det er lidt... Man føler sig lidt presset her, men det er underholdende. Det er sjovt. Altså... En god mor redde en dag, der måske har kvalt i en... En utrolig kedelig omgang, så det her det er spændende. Når der endelig er hug, så er det bare med at være hurtig. Oh, og en honeyworm. Vi tager lidt mere af det tequila der, Stas, fordi det er så lækker form. Lille bitte bitte krog, jeg har på i dag. Normalt har jeg meget større krog på, men jeg har en lille bitte krog på, fordi... Det er bundfiskeriet, vi skal... Hvor ligger du hen af? Jamen, jeg har jo nemt at få splithavl på. Åh ja, så virker det nok ikke. Jeg fisker jo i overfladen. Det er godt, du sagde det, for jeg havde også lige glemt, at min der faldt af. Jamen, så fisker jeg aktivt. Det tror jeg ikke giver mig marker. Jo. Det tror jeg ikke. Jeg gider ikke til at gå over til dig igen. Ej, der var fint oven. Jeg er godt nok tæt på dig, det der. Ja, jeg tror bare, det er dit bly. Nej, der er fisk. Der er fisk? Det var da... Han kan godt se klar med det, de må ikke hjælpe ham. Ja, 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 ja. Kom der en her med fulde hammer, to liter engang fyr af vand. Ja, det er lige afslutningen herindefra, fordi at... Der kom regn. Der kom regn, og der kom møg regn lige hurtigt her, så... Ja, nu tager vi McDonald's, og så håber I har haft en sjov video med os. Vi har i hvert fald haft en sjov. Ja, som altid, ikke? Ja. Og det er fandme dejligt. Vi ses! Hej!